Patrick, min forlovede, han har igennem mange år taget steroider. Han har fået et hjertestop på 70 minutter, som så har resulteret i, at han blev alvorligt hjerneskadet. Tak. Jeg startede på steroider, da jeg var 18 år. Jeg ville gerne være stor og stærk. Jeg troede rigtig meget, at jeg ikke har lyttet til folk, når de råbte til at stoppe med steroiderne. Jeg havde det rigtig, rigtig stramt med, at Patrick han tog steroider. Jeg stoppede ikke med steroiderne, fordi det blev en afhængighed for mig. Jeg kunne ikke se, hvor stor jeg var, så derfor kunne jeg forstå dem. Vi spurgte ham, om han tog steroider, og der løj Patrick. Det kunne ikke have nogen betydning for, at det så gik galt på operationsbordet. Lægerne kunne se på hans organer og lige test, de har taget efterfølgende, at Patricks krop den har bare spillet på sidste vers. Så det er derfor, at vi ved, at det ikke har været operation. Jeg kan stadig godt blive nogle gange frustreret og sur på Patrick over, at han har været så ligeglad med hans liv, og han ikke lyttede, når jeg bad ham om at stoppe med de steroider, fordi at nu har han jo trukket os begge med ind i det her, og det har kostet os begge to utrolig meget. Som regel er det mig, der prøver at hjælpe ham med at vælge det tøj, som passer bedst til hver situation. Også vejret, fordi at nogle gange kan Patrick godt komme til at vælge sådan noget nærmest sommertøj til en vinterdag, ikke? Han er begrænset af hans hjerneskade. Fysisk der kan man slet ikke se på ham, at han er hjerneskadet, men kognitivt så er han begrænset ufattelig meget, især med sproget. Jeg vil råde alle sammen til at stoppe med at støde. Det er ikke slet ikke det værd. Jeg prøver lige igen. Prøv lige at slappe af og trække vejret lige. Sådan så ikke. Og så snak stille og roligt, ikke? Jeg vil fra alle at stoppe med at støde. Det er slet ikke det værd. Jeg smadrede hele mit liv af alle mine drømme.